Kreative iværksættere kan bruge de sociale medier til at nå dels samarbejdspartnere og sit publikum. Lige præcis for folk, der arbejder med oplevelser, med kreativitet og den slags, de har en helt unik ting, som rigtig mange brancher ville ønske. De har noget, der er rigtig fedt at dele. Og de sociale medier handler om at dele. Det handler om at kunne sende noget ud i verden, så det bliver set af så mange som muligt. Så når man lige præcis arbejder med billeder, når man arbejder med film, når man arbejder med spil, så har man utrolig meget potentiale til faktisk at skabe indhold til sociale medier, og sociale medier handler om indhold. Kreative brancher har nogle fordele, som jeg lige har sagt. Altså dels, de skaber noget indhold, der er super. De skaber noget indhold, som vi kan bruge i de sociale medier. Og folk interesserer sig for de kreative brancher. De vil faktisk gerne bruge deres fritid på at følge dem. De vil gerne i dialog med dem. Musikere har jo brugt de sociale medier. Det er jo sådan, det hele startede nærmest. Så det er den ene grund. Den anden grund er, at den kreative branche notorisk er en lille bit smule på røven. Og de sociale medier, det er den billigste form for markedsføring, som de kan få. De skal bare bruge deres tid. De skal bruge det indhold, de allerede har produceret. De behøver ikke engang at lave indhold specielt til markedsføring. Så derfor så vil jeg mene, at det er faktisk specielt relevant i forhold til de kreative brancher. Lav noget godt indhold og del det. Og så vær gavmild. Virkelig være gavmild. Tør at gå ud og sige, jeg vil gerne dele ud af mig selv, jeg vil dele ud af min virksomhed, jeg vil dele ud af min kunst, min kreativitet, alle de her ting, jeg gør. Jeg vil gerne svare på jeres spørgsmål, uden at sætte taxameteret i gang, bare fordi der er et lille banalt spørgsmål. Gå ud, vær gavmild, brug af jer selv, og så vælg at gå helt og helhjertet ind i det. Ikke sådan noget med, at man lige går i gang, og så efter en uge tænker man, det er ikke noget for mig. Giv det en chance, giv det 3 måneder at evaluere på, er det værd, så kan I komme i gang.